Vi er i dag taget til legetøjsmuseet i Blokhus Salt. Der er over 1400 dukker. Det er et dukkemuseum. Jeg har købt det i Ranum fra nogle ældre mennesker, som ikke kunne mere. Der kommer også nogle fra Rusland. Der er flere forskellige. Og det her, hun ser faktisk rigtig hyggelig ud. Det er en tevarmer. Det er til en tepot. Så hun er faktisk rigtig sød. Men den kommer fra Rusland. Så kommer fra Italien, og så kommer der flere fra Rusland. Den sidste, en af de sidste nye, der kom, det er hende her. Hun vejer lige så meget som en lille baby. Og den dame, som har fået hende, hun har fået hende i 1945. Så den er lidt gammel, men hun er tung. Og så har hun også hendes tøj med i bagagen. Så hun kommer op og sidder her. Men der er jo mange, altså der er helt vildt mange. Jeg har også en, hun er special. Meget special, skal jeg så hilse at sige. Hun ser rigtig sød ud nu. Hun græder en lille smule. Når jeg så tager hatten af hende, så har hun et ansigt her. Så bliver hun glad. Og så sover hun. Så hun har tre ansigter. Ikke tre hoveder, som mange siger, de har tre hoveder. Nej, hun har tre ansigter. Så hun er faktisk lidt sød. Nu får hun lov til at sove lidt. Men der kommer altså mange til, og jeg kender ikke historien på dem alle sammen. Men mange af de ting, der, dem har jeg jo en historie på. Nu var der Sankt Hans her for ikke ret lang tid siden, så skulle jeg finde en hekse frem. Så var jeg oppe og finde en kast med hekse. Og de ser lidt spooky ud, nogle af dem. Hende her, kan godt være lidt spooky, hvis jeg... Hun er sød. Altså, der kan også være nogle børn, der er bange for den. Jeg har faktisk mange børn, som synes, at det er lidt for meget. Altså, det kan de ikke, fordi de har to dukker hjemme på deres værelse. Og så står jeg her med 1400 her. De kan de godt synes, det er en lille smule lidt grimt. Man bliver lidt bange for den. Det skal man ikke være, fordi de kommer altså ikke. De kommer ikke til løbende efter en. Der er også en masse af de her, de er jo nyere. Alle de her, de er jo nyere. Men der findes jo også nogle, de ser lidt brugt ud. Hun ser faktisk meget brugt ud. Hun er meget sød alligevel. Jeg kan godt lide dem alle sammen. De får også en lille historie hver morgen. Jeg kan ikke lade være. Der er simpelthen ikke noget at gøre. Jeg kan simpelthen ikke lade være. Men dem over på den anden side, hvis vi går rundt, så går jeg den her vej, så kan du gå den anden vej. Vi skal helt over på den her side herovre. Her har vi de hellige tre konger, og mit julepynt, det har jeg stadigvæk ladet blive. Det er en speciel dame fra Horsens, der har lavet dem alle sammen. Og de er lavet i ler. Så de er meget tunge, de er meget skrøbelige. Men de har jo sådan et ansigtsudtryk. Så de damer, de ryger cigar og drikker kontrø, de spiller kort. De snyder en lille smule, fordi det kort, hun har i lommen, kan ikke tages op. Det er simpelthen til bunden fast. Men de har alle sammen historie på det hele. Og dengang hun var her, Margit, hun har været her flere gange, så siger hun, min bedstemor mangler noget. Men jeg ved ikke, hvem hendes bedstemor er. Det har jeg så fundet ud af. Hun sidder oppe på toppen. Hun sidder oppe på den sidste deroppe. Hun manglede at få hendes kniblebræt. Hun er så livagtig, så lige før man næsten tror, hun kan gå herfra. Det kan hun så ikke. Men hun har sådan ansigtsudtryk. Og så har vi også Johannes Møllehave. Han tager jo lige en dåb. Hvad skulle han ellers? Og så har vi den dejlige dame, der tager solskin der. Hun er så sød. Men de er alle sammen lavet i hånden, og de er alle sammen lavet i ler. Så det er meget tungt. Så er der fra 105 forskellige lande her. De forskellige her. De kommer fra alle mulige forskellige steder. Jeg har en her. Han er lige kommet. Han er i original emballage. Den dame, hun kom fra Skovs Hoved, og det er en polsk dreng. Og hun fik ham af en sømand i 60'erne. Og hun har gemt ham i original emballage. Hun synes, den skulle være heroppe med mig. Jeg passer nok på tingene. Det gør jeg også. Han har sådan et sjovt ansigt. Altså, der er sådan et eller andet over ham. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige til det. Men han er altså sjov.